Så er det med at gå blank i nu. Så er det noget vinter, sognepræsten her, og I kan se, der er masser af bøffer i ham. Og ham skal vi så have til at søsætte klubhuset. Og det er godt, I står her, fordi vi vil jo nøde det her klubhus, det går ud i fjorden. Hermed erklærer jeg klubhuset for at være åbnet. Rigtig hjertelig velkommen alle sammen, og det er jo dejligt at se, at vejret nu arter sig til sådan et arrangement, og I er jo så velklædt og så flotte alle sammen, og det er jo en dejlig ting at have med sig, når man skal mindes sådan en festlig dag. Selvfølgelig vil jeg også sige tak til borgmesteren og Knud Winter. Borgmesteren hedder for øvrigt Jens Ole Søndergaard, det bør jeg nok lige sige. Bestyrelsen herude hele tiden har lagt i dette arbejde, kan det jo ikke undre nogen, at vejret er, som det er i dag. Det er en naturlig detalje for mig at tage det med, men vidunderligt er det, og det er fantastisk at se, hvor smukt alt tager sig ud i dag. Hvordan Jens så vidste det en gang, jeg tror det var sidste efterår, da han sagde til mig, at det bliver altså den 16. juni 89 kl. 16, slutter 15.30, vi indviger havnen her. Og på det tidspunkt vidste, at vejret og det hele ville være, som det er nu, det ved jeg ikke. Men det er udtryk for den omsorg, han har haft for dette arrangement. Og så jeg siger til slut, et leve for den nye Kongsdal Bådehavn. Den leve! Hurra! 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 Tak skal I have, og held og lykke fremover. Jens har bedt mig om at indvige klubhuset her i dag. Og det er en stor glæde for mig at få lov til det. Det blev sagt, at huset her ligner lidt en mexicansk kirke. Noget er, der kommer nu, mit rim, min monolog, min hyldest i dagens anledning med mit ønske om god vind frem. Over. Hvem kan sejle foruden vind? Hvem kan styre skuden i havnen ind? Hvem du end er, hvor du end bor, sejler du på Mariager Fjord, kig ind, lad være at sejle forbi vores lystbådehavn. Vil du kunne lide? Ligner klubbens hus end en kirke mexicano, så er det dog et sted, hvor man kan slappe af, du. Du kan få kaffe, du kan få te,
Du kan få den pragtfulde natur at se. En legeplads til børn. Naturligvis. De kan få sodavand. De kan få is. Her er sejlerpige. Her er sejlermand. Og en enkelt landkrabbe, som ej sejle kan. Men alle er velkommen, siger formand Jens. Og Kongsdal Bådelag siger alt imens. Der er nu skønt i Danmark, i Frejas sal. Men jeg tror, der er skønnest her ved Kongsdal. I har bygget klubbens hus her i sommer, uden at rive ud kommunens lommer. Et skib kan som bekendt gå ned med mand og mus. Men her på bakken står både lavets klubhus. Det længe leve og gode ønsker nu får. Gid jeres sammenhold må fortsætte i mange år. Hermed indvies klubbens hus. I stod sammen. Her slutter præsten så med tillykke og amen. Og Hobro sig i klubbens vegne ønsker Kongsdal Bådelag rigtig hjertelig tillykke med den fine havn, de har fået. Vi har jo gennem de sidste par år fulgt bygningen af havnen her, og vi er meget imponeret af den indsats, der er gjort fra medlemmernes side. Og der er sagt, jamen der er også på forhånd sige tak for alle de gaver, vi allerede nu har modtaget. Vi er glade for den opbakning, I viser os som gæster, som medlemmer, som erhvervsdrivende. Vi har været glade for hver lille ting, som er modtaget, og jeg er vist den sidste i talerækken nu, og derfor vil jeg kun sige og ønske, at I må få en god eftermiddag sammen med os.